Hej, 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 og velkommen til. I dag skal vi lave en junk journal. Og den junk journal, det er en jule junk journal. Jeg er i et design team, hvor der vi får et design team projekt hver eneste måned. Og jeg har fået det fra Louise Heinzel. Det er her. Det hele her. Jeg har lige en hund, der producerer det, fordi han ikke må komme op på skødet. det er sådan et digitalt kit her, jeg har fået af hende. Jeg har forberedt en lille smule, sådan, så det ikke kommer til at tage alt for lang tid. Men alligevel så skal vi gå trin for trin, hvor det er fra start til slut. Men til at starte med skal jeg lige have fundet mig over på, som I nok kan se, så har jeg fået sådan nogle små horn på her. Jeg skal lige have filmet her nemlig. der. Jeg må så lige se, om jeg kan finde mig selv. Og om der lyder på det hele. Jeg vil se min arm. At jeg får et digitalt kit hver eneste måned. Jeg kan lige se. Okay, den kommer nu der. Godt nok. Og der er så nogle forskellige sider med her, som jeg så har printet ud her. Der er rigtig, rigtig mange, men alle dem kan I gå ind og se inde på hendes egen hjemmeside. Jeg linker til det hernede under filmen, så kan I selv gå ind og kigge på selve kittet her. Og så synes jeg bare, at vi skal gå i gang. Det her, det er jo så hendes julekit. Jeg har fundet det her, det vil sige, at jeg har fået det af en rigtig, rigtig sød dame, som kommer her en gang imellem. Hun hedder Jytte. Og der fik jeg en masse mapper med med wallpaper. Hvad hedder det? Tapet hedder det der på dansk. Hold da op, mand. Ja. Og der fandt jeg den her, så tænkte jeg, øj, den kunne jeg godt bruge i dag. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at jeg får lavet sådan en, der kommer til at se sådan her ud her. Og sådan her. Og så med en lille flap på her. Så vi lukker den her. Så det første, vi skal have regnet ud, det er, nu tager jeg bare lige det eneste papir her. Karton. Der, hvor høj er det, vi vil have det. Og nu vil jeg jo gerne have det, at det er en lille smule. En millimeter på hver sin side. Sådan, så jeg har lidt at kan give af. Hvis det nu er. Det er altså en god ting. Vi finder en blyant frem. Vi finder en lineal frem. Nu ved jeg helt tilfældigvis, at den her den er 21 cm, fordi det er et A4 papir. Og det har jeg printet det ud på. Så jeg siger 21,2. Så sætter jeg en streg her. Det samme gør jeg også over i den anden side. Jeg siger 21,2. Vi tager den ud her. Sådan der. Og det her, det er simpelthen fra start til slut, sådan så alle kan være med i, hvordan er det, man laver en junk journal. Jeg har godt nok lavet et kursus med det, hvor jeg selvfølgelig tog nogle penge for det. Men jeg synes også bare, at der er mange, som ikke helt har lyst til at tage den lange vej, der er herover, fordi der er jo så langt fra Jylland og så videre. Og det forstår jeg godt. Og så tænker jeg, jamen, så kan vi gøre det på den her måde her. 21,2. Hvor vi kan gøre det via internettet her. Sådan der. Og vi tager også en herover, bare lige for en sikkerheds skyld. Der. Godt. Og så kan vi lige se, om vi kan få en streg her på. Om det passer. Det passer meget godt her. I hvert fald. Og det er også yes. Så kan vi lige godt tage en kniv her med det samme.
Jeg har også lige en her fra Tonic Studio, som jeg fik i et af mine kits på et tidspunkt. Det hedder Tonic Craft Kit. Nu skal jeg se, kan jeg lige have min arm ned og ligge her. Sådan der. Og så trykker jeg bare ned her. Og så kører jeg ind over her. Sådan der, vi kører lidt længere fremad her. Sætter min kniv ned i, hvor jeg har allerede skåret. Der. Fordi så er vi sikre på, at det ikke bliver skævt. Det var smart. Sådan der. Lad os så se, om det skulle passe. Det passer lige nøjagtigt med 1 mm. Det er bare super. Godt. Vi pakker lige kniven væk her. Du vil ikke noget i. Sådan der. Jeg vil helst gerne have pakket knive helt væk, når det er, at jeg har hunde i mit hjem. Og så har vi den her til senere brug, for eksempel inde i vores junk journal. Og der fandt jeg også et andet stykke, vi også kunne bruge. Men der er simpelthen en plet på. Jeg ville ellers have haft det her som cover. Fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Og så ville jeg have skrevet Christmas hernede. Men ja, det blev det ikke. Nu er det sådan her i stedet for. Så måske to stykker. Nej, nej. Den er sådan her. Så lad os hoppe ud i det. Den her side her, som er en A4, når det er, man bukker den på halvvejs, så hedder den 14, og så imellem 8 og 9 her. Ja, imellem 8 og 9. Ja. Så det, vi skal have gjort her, det er, at vi skal have fundet imellem her. Så vi siger, hvis vi nu også skal have blonder og alt muligt på, så vi siger 15 cm. Det gør vi også her. 15 cm her. Og så siger vi 2 cm, 3 cm. Vi siger 3 cm måske. Vi går ind og siger 3 cm. 2,5. 2,5 cm. Og så siger vi også 2,5 cm heroppefra. Der. Og for den der siger vi 15. Sådan der. Og det gør vi så også her. Sådan der. Så skal vi så lige have falset det en gang. Så jeg tager selvfølgelig lige maskineriet her. Jeg skal lige over efter den, kan jeg se. Jeg har den ikke med her. Man kan også sagtens bruge hårdt stof, hvis det er det, man har lyst til. Det er helt op til en selv. Sådan der. Og så skal jeg så huske, det er den første her, jeg skal have skåret i. Ikke skåret, men falset ned i. Jeg skal lige have fundet mit. Nå, jeg har den her. Det er fra, Hensers Hobbyverden. Så vi sørger for, at den ligger helt lige her og her, og det gør den sommer. Så vi kører bare ned her. Sådan der. Vi kører lige ned for den næste gang. Sådan der. Og så tager vi den. Jeg kan godt lide, at jeg har den på 6'eren her, så er jeg 100% sikker på, at det er lead. Og det er bare, ikke lead. Hvorfor er det ikke det? Hvis jeg nu siger, hvor har vi skåret den? Falset. Vi har falset der. Den er der lige der. Hvis vi kører 7'er ned her. Okay, jeg har taget lige en lille forkert en millimeter hen. Så det er jo meget godt, at jeg lige gør sådan her. Fordi så er jeg 100% sådan sikker på, at det er rigtigt. Lad mig så se her. Skal vi også have, hvis vi nu lægger den her op til. Der.
så vi kører igennem her også. Og falser. Men den her, den er lavet i plastik. Og den er ganske fin, synes jeg. Men i hendes verden kan du købe den. For den er næsten ingen penge. Så nu har vi falset de her linjer her. Sådan der. Og så har vi den falset ned af der, men jeg falser den ikke sådan, så den er bukket op sådan her og slår hen. Fordi jeg vil gerne have, at man bare slår den hen sådan her, så man kan lukke den, uanset hvor langt hen vi får den. Og det er det, jeg synes, der er smart her. Så lad os se, om den er lige lang her. Det er den samme. Fantastisk. Det er jo vildt fantastisk. Så har vi allerede et cover nu. Som sagt, I kan bruge hårdt karton. Altså pyntekarton eller ja, noget, der er meget tykt i det. I kunne også have taget en bog. Jeg kan lige vise her. En bog her og lagt noget papir henover, så I kunne få samme fidus som den her. Det her det er min idébog, min gamle idébog her. Eller gammel er den jo ikke. Jeg har jo først startet her i sommer med at lave junk journals, så jeg er jo stadig ganske ny i det. Men når vi falser den, sætter vi lige den her false halvleg væk her. Vi rydder lige op efter os her. Det er vigtigt, at man lige gør det. Så hvor skal jeg bare lægge dig? Kom. Nå, det kan du ikke. Der ligger dusje. Skal du op til mor? Så fik jeg lige en hund op på skødet. Vi prøver at se ham. Kom, Jesus. Se. Han er lige her. Min lille, der sidder hund. Er det ikke fin? Hva? Ja, det er fin. Så. Sådan der. Sådan. Så læg dig ned. Han kan godt lide at ligge hos sin mor. Skal du ned igen? Ah, super, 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 super. Skrab af. Så. 1, 2, 3. Hop. Og så går ikonen og lægger dig. Og bare se. Nu kan vi jo have den her herinde i. Var det ikke smart? Det er rigtig smart. Nå. Hov. Vi har lige rykket til det hele her. Hvis vi nu tager det, som jeg har fundet frem til, jeg gerne vil have inde i min bog her. Jeg vil jo gerne have den her som en signatur. En signatur er, at man laver et omslag med nogle sider inde i. Siderne, det er det, der hedder et signatur. Det er det, der går ind og viser, hvad det er, du har lavet. Når nu er det en journal, det vil sige, så er det normalt er det sådan, at man skal skrive i den. Man kan også bare prøve billeder i og lige lave en notat, eller hvad det er, man har lyst til. I det her tilfælde her, der har jeg taget hendes omslag her. Jeg har skrevet notater for lige, at jeg selv kunne huske, hvad det var, jeg skulle. Men det her, det er så en af hendes sider her. Og det her havde jeg ellers tænkt mig, at det skulle have været... det var ikke den. Den var der. Den her havde jeg ellers tænkt mig, at den skulle have været inde i min bog her. Sådan der. Men i det, jeg synes, den er pæn indeni, så synes jeg, vi skal lave noget collage af en eller anden art på den, i stedet for. Jamen, hvis vi vender den om, og så kommer den til at være på hovedet, det skal være sådan der. Men vi skal også have fundet et julemotiv til udenfor. I kan se her, jeg vil ellers have lavet det som en rigtig bog indeni. Men jeg fortrød. Jeg fandt lige den der, lad mig se. Den er nu også meget sød. Det har vi på bagsiden her, der er ikke noget der. Men hende pigen her, hun var jo også vældig sød at kigge på hende her. Hvis vi lige fjerner den her. Og så fjerner noget af det der, sådan, så man bare har hendes fod og så op her. Måske ville det være pænt til
godt nok meget gult i det, synes jeg, mit cover her. Det burde have været hvidt. Jeg skal lige se, om jeg har nogle andre billeder herinde i. Som sagt, så laver jeg det jo helt fra scratch af, så ja. Men lad os se, om vi kan finde et eller andet, vi har her også. Jeg har nogle forskellige kits også liggende herinde. Lad os se, om jeg godt kan bruge noget af det her også. Der er i hvert fald et juletræ her, man måske kunne bruge. Nej. Jeg tror bare, at vi holder os til kun hendes kit. Det er nok bedst. Så kan vi altid bruge det andet til noget andet. Men lad os lige se her, om vi eventuelt kunne tage noget af det her, der var her. Hvad er det her? Det er den pige der. Den har jeg jo lige her. Lad os prøve det. På siden til at klippe lommer her. Og så kunne jeg klippe blomster ned. Vi kunne måske bruge den pige her. Hun er nok godt nok mørk her. Eller Santa. Men det er det der med at finde ud af, hvordan vil man gerne have tingene, og hvordan vil man ikke have tingene. Det er jo det, der er lidt vigtigt i det jo. Lad os se her. Hun kan jo sagtens være her. Lad mig lige klippe hende ud en gang. Så lad os se, om vi ikke synes, at det er pænt. Klipper lige under med alle de der fine blomster, hun også har lavet. En Louise. Lad os prøve lige kigge her. Hvor højt kan det komme op? Det skal ikke så højt op. Det skal helt ned. Og så skal jeg bare klippe udenom den der lille en der. Og så tror jeg, jeg klipper noget af det ned her. Så kan det godt være der. Måske. Det får være foruden den der tekst, der er her måske. Nå, lad os lige bare prøve at klippe lidt. Må se. Så hos nej. Det er bare nogen nede på gaden, de må gerne være der. Nogen, der går og leger her udenfor, kan jeg høre. Så skal de kunne høre lige før. Så præcis, eller? Sådan der. Det er godt nok noget af en stor saks, jeg fandt frem til at skulle klippe med. Normalt tager jeg altid en lille saks, når jeg skal klippe sådan noget her. Der er nogen, der sidder og klipper alle de her små dutter der med en kæmpe saks engang, har jeg set. Det synes jeg er ret imponerende. Men sidder selv lige og gør det nu. Ja. Jeg vil rigtig gerne være uden de der lille blomster der, som hun har lavet her. Og så det er jo en mistletæ, kan jeg se. Så jeg klipper helt ned i det her. Jeg skal bare klippe ned her. Og hun har sin dut her. Jeg klipper op her. Jeg synes selv, hun skal være her, hva'? Hun skal være her i stedet for. Så vi skal lige se, om vi kan få lige med hende på en gang. Vi lægger lige alt det her dut her op foran. Nå, nu skal jeg så lige se her. Hvad har jeg? Så har jeg den der. Sådan der. Sådan. Jeg skal bare lige have styr på min papir herovre. Så tænker jeg, hun skal være der. Så skal vi måske også have et eller andet på bagsiden, jo.
Der kunne vi måske tage hende der. Eller også kan vi bytte om, så hende der, hun er der. Og hende er her. Lad mig lige prøve. Jeg bare ikke den der mærkelige blomst med her. Nu skal vi lige det hele af her. Sådan der. Ikke med den. Bare lige sådan, så vi har en vurdering. Kan hun godt være derinde? Det kan hun faktisk godt. Så kunne vi faktisk lave en lomme eller et eller andet sjovt her, måske. Jeg prøver lige at klippe hende herfra. Men jeg vil ikke have det der sorte dims der med. Hun er jo så sød, hende her. Synes jeg. Men jeg synes også bare, at nu har jeg jo lavet nogle forskellige John Jones på engelsk. Og at jeg så kun har lavet en flip-through. Det vil sige, at man bare lige bladrer igennem. Og lige fortæller kort om, hvad det er, man gør, og hvordan man ikke gør, osv. Men der er nogen derude, ved jeg. Og jeg har fået en del efterspørgelser, om jeg ikke godt kunne prøve at lave en fra start til slut på dansk. Så sagde jeg, jo, det kan jeg godt, men jeg har jo kursus i det. Det blev folk jo lidt ked af, fordi de kunne ikke komme hele vejen herover, jo. Der var langt herover. Men så kunne man jo lave det som et online-kursus. Men så skal man ind og registrere som alt muligt og noget, og det har jeg ikke lige overskud til. Så jeg tænker bare, at nu laver jeg bare dem her. Og så kan I jo bruge det, eller I kan lade være. Det kommer jo an på, hvad I har lyst til jo. Det bestemmer I jo. Eller også måske finde nogle gode idéer i det eller noget. Eller skrive til mig og sige, øj, den der journal der, den vil jeg rigtig gerne købe dig. Ved I hvad? Så er det bare i orden. Så gør vi det bare. Se her. Hun er altså sød. Hun er rigtig, rigtig sød, den lille pige der. Hende kan jeg godt lide. Så kunne man jo godt proppe noget nodeværk bag i hende eller et eller andet. Sådan der. Lige ned sådan her. Sådan. Det synes jeg er for meget pænt, det der. Jeg måske få en lille lomme her. Så klipper den lige over her. Sådan. Sådan der. Det var bedre, det kan jeg godt lide. Og så sætter vi hende her bagpå her. Yes. Så det jeg gør, det er, at jeg tager min Fabri-Tac. Fordi ærligt, så ved jeg faktisk ikke, hvordan min bogbinderlim vil reagere med det her. Jeg har ikke prøvet det, må jeg lige rømme. Men måske skulle man snart prøve. Og når nu man har lagt neglelak på, så er det ikke så godt. Fordi det her, det spiser altså din neglelak. Det er lidt noget øv, men nu ser jeg, om jeg overhovedet kan få noget ud. Der er ikke ret meget i den. Sådan der. Og det, der gør ved den her lim, det er også, det er, at der er ikke noget vand i. Det vil sige, mit papir kommer ikke til at sidde og flappe eller ligge i. I sådan nogle bølger. Og det kan jeg godt lide. Det kan vi hende på her. Det ser meget fint ud.
jeg skal have ærmerne op her. Sådan der. Og så kan man altså lige stemple lidt Merry Christmas eller et eller andet udover. Det blev faktisk rigtig fint som baghalløj. Det er jo godt. Så synes jeg, at vi skal lige lave en lomme her foran. Og til det, der kunne vi jo lige bruge den her, jo. Kan vi lige se her. Jeg laver lige her. En byen her. Sådan der. Og så tager vi lige jeg putter lige min prop på min lem her. Sådan der. Den der passer vi lige på med, og der lægger vi lige herover til at starte med. Sådan der. Hvor havde vi det henne? Det var her. Der. Godt. Vi skal lige have linealen her. Og vi skal være 100% sikre på, at det er lige langt. Det var den jo ikke. Den skal hedde 21,2, ved jeg. Og det tager vi så også herud. 21,2. Sådan der. Og så skærer vi det over her. Vi lægger den lige op til her, så man kan se. Måske den anden vej, så jeg bedre kan se. Så jeg ikke kan se det. Der. Vi lægger den lige nogenlunde lige der. Vi kan lige så rykke den lidt, kan jeg se. Og så tager vi her og der. Åh, jeg skal lige have kniven. Sådan der. Fjerner lige den der. Og så tænker jeg bare, at vi skal vi prøve her at måle, om det er rigtigt. Hvad er det? Yes, yes. Så skal vi bare lige have målt ud her, fordi jeg tænker, vi bøjer den sådan her måske. Så skal vi tage den her overfra og sætte den sådan her. Det kunne man også gøre. Skåret den her, og så den burde jo være helt lige. Jeg tænker bare, at gør det her. Jeg var nok ikke falset, men det er jo lige meget. Jeg tror, vi tager den af her. Jeg skal nok have den mere af. Jeg skal nok have den af helt herned til. Den her landen sådan, tror jeg, og så kan vi lime den fast på. Det er ikke nødvendigt. Nu skal jeg jo lige passe på, fordi jeg skulle have hende her på, jo. Kan hun godt sidde der? Nu har jeg jo falset den her, jo. Eller hvad det hedder. Nu skal vi have den her på her. Oh, jeg kan godt finde ud af et eller andet, tror jeg. Det er jeg sikker på. Yes. Vi skærer af her.
tager vi bare lige en lille chat her. Der. Kan jeg lige være sikker på, at den her ligger helt lige. Jeg gider ikke at... skal til at skære op eller noget. Sådan der. Og sådan. Så lægger vi den kniv væk igen. Sådan. Vi lægger lige den derovre. Så har vi den her lille en her. Nu skal jeg lige tage mit falseben, hvis jeg ved, hvor jeg kan lade det. Ja, det har jeg nok måske lagt på plads. Det havde jeg sommer. Der er måske lige at tage lidt mere. Man skal et pyt. Vi tager den sådan her. Ja, så bliver den sådan her. Og så kommer pigen på her. Og så kan man bladre om her. Ta-ta. Det var lidt smart. Faktisk. Det var godt nok ikke lige det, jeg havde planlagt, men vi gør det. Vi gør det sådan. Så tager vi her den her lim her. Og så vi kan sætte det ordentligt på. Så kan vi bare have sat det på her. Der kommer lidt lige imod, men det gør ikke noget. Sådan der, så fjerner vi lige herfra, så vi kan få fjernet limen her. Sådan, så det kan blive pænt. Så har vi snart et cover, der ser fint ud. Så skal vi bare have lavet alt det andet. Men det tager vi jo så en anden dag. Vi tager trin for trin. Så vi ser, om jeg kan få nullet det her af. Uden at det kommer på mine negle. Sådan der. Bare lige en skraldespand her derovre. Sådan. Lad os så lige se her. Så har vi... Øj, det var meget godt, jeg lige åbner op her. Så de ikke også bare lige med sammen. Det bliver nok været blevet ked af. Sådan der. Og så har vi den op her, og en her. Det gør, at vi måske lige skal false et par gange her. Det tænker jeg måske lige, vil det måske være en meget god idé. Lad os se. Hvis vi nu falser den med, så vi har den her. Kan vi lige passe på her. Så har vi den der på 6'eren. Så hvis vi nu tager en af gangen her. Ja. Så cirka tager en tomme. Eller en af de der små nogen der. Det må så være en... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er en ottende del, jeg tager gangen.
og det gælder altså bare om at holde godt ned på sit papir her. Eller hvad det er, man har gang i her. Skal vi tage et par stykker mere her. Det blev godt. Så her. Så kan vi lige bukke den sådan her. Jeg fjerner lige den her. Kan vi lige tage den første først her. Så kan vi bare gøre det stille og roligt her. Bare med fingrene, sådan så den ikke får rigtig mærke helt ned, sådan, så den kun bukker der. Helt det vil den ikke. Den driller. Sådan der. Men tapet er jo også noget, som der virkelig er holdbart ved at se. Selvfølgelig ikke noget af det der tynde, billige noget der. Det er jo ikke så godt. Men hvis man nu tager noget ordentlig kvalitet. Altså, I kan jo gå ned til jeres faghandler. Og så spørge, om I kan få en få lov at købe en rest, de har liggende. Eller måske fra deres udstilling af, eller et eller andet, den dur. Det gjorde jeg i sin tid. Der fik jeg også nogle små restestykker med hjem. Det var rigtig fedt. Det der var, jeg lige var startet med at lave scrapbooking her. Det synes jeg, det var ret fedt. Sådan der, så har jeg lige lidt, jeg kan gøre lidt med her. Så når der er, den bliver lukket her, så kan den gøre sådan her. Og det er måske ret godt. Det skulle jeg måske også have tænkt på heromme bagpå. Fordi jeg har jo kun én signatur på. Men vi kan måske bukke den i midten her. Så vil den også have samme effekt her. Sådan der. Det kigger vi på, når vi kommer så langt. Nu skal vi lige have lavet vores, den her færdig her. Og jeg tænker, vi skulle have hende her på her. Hun er jo super sød. Sin side, og den der, sådan der. Og så kan vi putte, lad os se, hvad kan vi ellers putte på? Lad os se her. Hvad har vi her? Det er det der sorte noget der, det gad jeg ikke have på. Heller ikke det der. Vi må se, vi har noget herfra. Vi kan måske putte nogle af de der blomster på her. Nej, så skulle jeg nok have klippet dem af først. Jeg kan måske tage blomsterne her. Lad os lige prøve at se. Sådan der. Prøver vi lige den der. Og ser, hvordan det vil give. Om det vil have nogen ordentlig effekt, eller... Ja. Lad os lige prøve at klippe den ordentligt ud, måske. Jeg tror bare, det skal være så simpelt der, så jeg gør bare sådan. Så nu gør jeg det, jeg lige med den her på først.
Sådan der. Duller vi bare ned på. Sådan der, og så tager vi hende her. Sådan der. Gør det her noget værre. Det ser meget rigtigt ud her. Ja, og så dupper vi bare på igen. Nu har jeg prøvet lidt på min negl, det er ikke så godt. Så det er lige til at pille neglelakken af. Ja, det er ikke så godt. Nå, jeg må lægge en ny neglelak igen i morgen. Sådan der. Sådan. Lad os se her. Så skal vi lige have vores signatur her engang. Kan vi lige have den ind og lægge her engang. Og se, hvordan det vil se ud. Det vil komme til at se rigtig godt ud. Nu er det godt nok lidt tyk her, fordi jeg har nogle klemmer hernede i. Men den kommer jo til at få os her. Jeg tror sjovt, at vi skal falde noget mere her. Nå, det kommer også længere ind det der. Så er det fordi, jeg også lige har en klemme der jo. Så det skal nok blive godt, det her. Så skal vi bare have fundet på et eller andet, vi kan lukke med her. Kan vi godt smide dem her ud her. Der er nogle af siderne der. Jeg tænker, vi skal have... Jeg tror, jeg binder ned her. Eller så lægger jeg den ind her, tror jeg faktisk. Hvis jeg kan det. Sådan, den bliver lukket heromfra og lukker ind her. Eller skal den være her? Vi tager den herfra. Det kan jeg bedst lide. Så jeg laver en her. Hov, vi skal lige have lavet hul. Og til det, der har vi jo min fine en her. Jeg har fået en førjulegave af en sød scrub penneveninde, jeg har. Så den tror jeg, at jeg vil bruge. Skal vi se her. Det gør, at vi skal have den længere ind af. Og det er den lille her, vi skal bruge. Det smager godt, at vi ikke bare klippet her. Nu skal vi have længere ned. Ikke så langt af. Den anden her kan jeg stadig ikke brække op og ned ordentligt. Nå, jeg skal i hvert fald lade den her rykke lidt højere. Sådan der. Så skal vi bare lige have fundet midten på den her. Så vi gør selvfølgelig sådan her. Og finder midten på 21,2. Så det er 10,5 plus 1. Det er der. Sådan der, og så kan vi tage den der ind her. Det kan man ikke se her. Det er jo svært at se den der. Nå, jeg prøver. 1, 2, 3, jeg klipper. Det passer nogenlunde. Vi tager en til.
skal vi tage den så tæt på, eller sådan her fra. Klip der. Og så tager vi en til. Og så klipper vi. Den har bukket, tror jeg. Øv. Der. Så den har bukket sig. Nå, skidt pyt med det. Men det er irriterende, at den anden ikke virker her. Det er, hvad jeg skal skrive til der, hvor jeg har købt den. Fordi det kan ikke være rigtigt, jeg ikke kan trække den ned. Prøv at se her, jeg kan slet ikke trække den ned. Det kan jo ikke være rigtigt. Nå. Jeg sætter den lige her op i. Sådan der, så skal jeg lige hurtigt finde tre eyelets der, så. Og jeg har nogle eyelets her. Kan vi se, hvad vi har af farver her. Det kunne jo være sjovt at have nogle grønne i. Fordi nu er det jo noget juletamtam jo. Vi lige skal lægge det over på det lyse, så vi kan se, at vi har dem. Ja. Det skal også bare være de der. Den her farve her. Tror jeg hellere, jeg vil have. Og den sidste var der. Der. Sådan der. Det er lidt bedre, tror jeg. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg er ikke så god til alle de der mange farver der. Men jeg prøver. Og nu det også skal være for enhver smag. Så tager jeg lige de grønne væk her. Sådan der. Jeg havde også nogle i nogle andre farver her. Nå, så tager vi så den samme her. Og så skal jeg så lige finde ud af, at det her, det var den, der hed den lille lappen, det er den der. Den hedder en 8. del. Så har jeg sådan et stykke papir, hvor det ligger på. Det var ikke den. Det er den her. Og så finder man sin eyelet, der hedder en 8. del. Så den skal hedde C, og den skal hedde 3. C og 3 derinde. Så lad os se her. Det tror jeg faktisk er inde i nu. Den er 3, og den er C der. Ja, det var godt. Og så skal vi vende den rigtigt. Som sagt, det er jo, den er ny for mig, så jeg skal lige vende mig til den. Så det vi skal gøre, det er, at vi propper den her ind her. Ned der. Vi tager lige en af gangen. Så vender vi den lige om. Så skal vi have dutten op i her. Sådan der. Wow! Du er god. En til. Dutten skal være øverst. Jeg vil lige skulle prøve at give den en gang til. Sådan der. Bare lige. Sådan der. Ej, hvor smart. Sådan der. Se så. Ta-ta. Det er den der dut der, der sidder der. Den skal vende opad. Jeg trykker bare lige en ekstra gang. Bare lige. Sådan. Så. Skal vi lige have lavet noget sjovt der med det der. Så kan I bare se. Så har jeg fundet. Jeg ryster bordet lige her. En masse frem her. Og jeg har fundet sådan noget frem. Sådan en frem. Skal det være den mørke eller den lyse?
Hvad passer bedst? Hvad passer bedst? Den der, tror jeg. Og så har jeg fået... Kan I finde den? Nå. Den kan jeg så ikke finde. Jeg har lige fået sådan en... noget rødt noget af Pia, da hun var her. Her var det. Vi ser, om det passer her til. Det passer til den der. Sådan der. Og så skal vi have noget. Jeg tror bare, vi nøjes med bare. Den der gemmer vi til inden i. Det tror jeg så også, vi gør med dem her. Kan I bare se her. Jeg kan slet ikke finde nogen af mine bånd. Nå, det bliver den her så. Det var nemt. Det var rigtig, rigtig nemt. Det jeg tænker her, vi gør her, det er, at vi tager den... vi skal have den op herude. Det vil sige, at vi skal have den ned igennem der. Og ind igennem her. Må vi se, om vi kan gøre det. Det er ikke sikkert. Jeg håber det. Jeg håber det sådan. Der er den ene. Kan vi have den anden også med ind her? Det kan man nok ikke, nej. Måske hvis vi gør sådan her. Vi har ikke så lang tid tilbage. Ja, vi skal lige nå at være færdige med det her. Yes, den kommer nu. Og så. Oh, det er godt nok svært at få igennem. Det må jeg sige. Nå, men så laver vi noget andet, funny. Til sidst så propper vi et eller andet sjovt noget inde i midten, i stedet for. Fordi det vil den slet ikke, den her. Den vil ikke tage to ind ad gangen. Så vi bliver nødt til at have den sådan her. Den her vil slet ikke ind i. Hvorfor vil den ikke det? Hvor skal den? Jamen der. Sådan der. Og så skal vi bare lige have den lige herinde. Herinde i. Sådan der. Der er så lejer. Så kan vi binde den hele vejen rundt her. Og binde den her til. Det var jo smart. Sådan der. Så har vi fået lavet vores kopper her. Og så er det jo bare at få lavet lommer i ellers. Men nu er kopperet i hvert fald blevet lavet. Så det var det for den her gang. Husk nu, hvis du ikke allerede abonnerer på min kanal, så nede under filmen her, der kan du trykke på det røde, hvor det er, at der står abonner. Og ved siden af, der er der så en klokke, du kan trykke på. Og på den klokke, der får du så besked hver eneste gang, jeg sætter noget op i min gruppe. Eller ikke i min gruppe, på min Facebook-side selvfølgelig. Nej, heller ikke Facebook. Ej, nu krejler jeg. Ind på min YouTube-kanal selvfølgelig.
Vi er på min YouTube-kanal. Det er fordi, jeg også har været meget inde på min, på min Facebook-side og sådan. Så. Yes. Men det var det for den her gang. Kan du nu have en rigtig dejlig dag. Og pas på dig selv derude. Der er ikke andre til at passe på dig. Så vi ses. Hej hej.